Når vi snakker opbygning på 3330'eren, så har vi jo affjedret undervogn. Det vil sige, at hver enkelt hjul er ophængt i bærearm. Og på tværs af undervognen, der går der en bladfjeder i foran og bagenden. Centerleddet, det er stift, og det gør til, at vi holder god stabilitet i hele maskinen. Har vi nogle redskaber, som tynger sideværs på forenden, jamen så har vi vægten fra bagenden til at stabilisere det. Og derfor så får du en rigtig stabil maskine at køre i, og stadigvæk en komfortabel maskine, fordi undervognen den sørger for at udligne alle ujævnheder. Når vi snakker opbygning på Timan 3330, så har vi førerhuset monteret på gummifødder. Og det gør til, at vibrationer og støj det er separeret mellem kabine og chassis. Så alt det, der hedder hydraulisk resonans, det forplanter sig ikke ind i kabinen. Når vi kører for eksempel med Faizu-anlæg i Øko-mode, så kan vi faktisk komme helt ned på 68 decibel for chaufføren inde i kabinen. Det gør til, at han kan køre en hel dag uden at benytte høreværn. Støjniveauet inde i kabinen er faktisk så lavt, så vi har valgt at markedsføre alle maskiner med håndfri Bluetooth-mikrofon på radioen, så du kan connecte din telefon og bruge den under kørslen.